Rumal Nabizada øver sig med sine venner. Han elsker at jonglere her på cirkusskolen, hvor han kommer hver dag, inden han skal i skole om eftermiddagen. Han har gået her i 6 år og fået en masse selvtillid. It changed me 100% because at the first time before that I was not coming here, so just I was going to school just and I was sitting at home. Nobody can know me. When I came here and I learned jogging and I went to on the stage and I performed for other person and they knew me and so I became a little famous also and it's the big change for me. Men Rumal underviser også. Both dona. قسمي ساخو دو دونه دادس راست و یک دونه دادس چپ این قسمی یه رقم فهمیدی De små børn skal nemlig lære alle tricksene, så de er godt rustet til at underholde andre børn, når de tager rundt og optræder på skoler med deres cirkusforestilling. Og Rumal elsker sit frivillige arbejde. I am so happy with them when I am here and also I make some fun and smiles and jokes with them also and they became also happy also and it makes me more happy also. Alle børnene her kommer fra fattige familier. De voksede op med krig. Men her får de lov til at være børn, til at lege og have det sjovt og glemme krigen for en stund. When I see that in Kabul, so especially the capital of Afghanistan, there's bomb explosion and kidnapping, so it affect on me also something. But I try to forget this, and I want that I should find a new future. That I want to imagine to find a way for the bright future. Rumals familie er også fattig, og han har derfor ikke en computer derhjemme. Men her på cirkusskolen er han redaktør for et nyt skolemagasin. More of time that I am here, just I come here and I sit on computer. That if I don't have any work, also just I make my type and I typing and I have the game. And so more of time that I do this kind of thing, the photo reporting. Klokken er blevet 1:30, og det er tid til at tage i skole. So everyone like good school and I like also good school because school is a good place for getting education and now time especially Afghanistan need more educated person and I want to study school also to be educated person in the future to serve my people. Børn i Afghanistan går kun i skole en halv dag. Om lidt skal Rumal hjem til sin lillebror, lillesøster og mor. Han mistede sin far, da han var omkring 6 år. I dag, 10 år efter, har Rumal kun ét ønske. I will change something with my new ideas if I be also a politician also. So I won't be the same these politicians that are now. So I will be a politician with new ideas, with new works and with new things for my country to serve my people.